På hovedgaden i Brastrup, nordvest for Horsens, er byens borgere ved at være klar til at tage imod Giro d'Italia. Hej. Men ikke alle forberedelser kører helt som planlagt for byens ildsjæle. Jeg er sur, jeg er bitter, jeg er ærgerlig. Ja. De seneste to weekender er et af deres største projekter, to store cykler lavet af halmballer, nemlig blevet ødelagt af ukendte gerningsmænd. Første gang forrige weekend er de blevet skilt af og væltet. Og i den weekend, vi lige er kommet ud af nu, der har de brændt dem. Så nu er der slet ingenting tilbage. Der har vi så, hvor de her i weekenden har brændt dem af, og det er jo bare hø ud over begge marker. Og det der, det er fra den anden ende af byen, hvor brandvæsenet også har været ude og slukke det. Og det kan man ikke umiddelbart se, at det er en cykel. Sagen er nu overdraget til politiet, og Diana Bøjsen håber, at nogen kan give et hint til, hvem der står bag terroriseringen af de to halmballcykler. Det her, det er virkelig noget, som de ødelægger, ikke kun for os, der har lavet det. Det kunne jeg næsten leve med, men de ødelægger det for hele byen af. Og det er ikke okay. Det er bestemt ikke okay. Giver I bare op så på det? Nej, slet ikke. De skal ikke vinde. Så vi pynter byen søndag morgen, og så sætter vi to nye cykler op. Fordi byen skal have deres cykler, til at de detaljer kommer igennem byen. Og det skal de nok få.